Nu vil jeg vise, hvordan man kan bore hul i plexiglas. Til det har jeg forskellige typer bor. Jeg vil starte med et trinbor. Jeg bruger et trinbor og en helt almindelig boreskruemaskine på batteri. Så vælger jeg, hvor det skal være et hul. Flytter det ud over min borkant, så jeg kan komme til at bore. Og så borer jeg ellers bare til den tykkelse, jeg har brug for. Når man borer med et trinbor, så er det en god idé lige at tage fra bagsiden bagefter. Et trinbor er rigtig godt at bruge i forhold til et almindeligt HSS-bor, da plexiglasset ikke revner nær så nemt. Det er en god idé at bore på lav hastighed med boremaskinen for at undgå, at det revner. Skal man bruge et endnu større hul, end man kan lave med et trinbor, så kan man bruge et kopbor eller et hulbor. For at gøre det, så er det en rigtig god idé at have boret for med sit trinbor. Så jeg bruger det samme hul, som jeg allerede lige har boret, og sætter mit hulbor til her. Og igen med lav hastighed. Så med lav hastighed og tålmodighed, så kommer man fint igennem et stykke plexiglas. Har du brug for at undersænke et hul til en skrue, så er det en god idé lige at bruge en undersænker her bagefter. Så vi starter med vores trinbor. Og så bruger jeg sådan en undersænker. Og det giver mig mulighed for at få skruen ned i niveau med plexiglasset. Så det var altså 3 forskellige typer af boringer. Først trinboret, så et hul eller kopbor, og så en undersænker.